Hey, BG Bricks her. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan min bricklingforretning den ser ud. Og også lige give jer et tip til omkring opbevaring og sortering af jeres Lego, som I måske kan tage med og bruge til noget. Men ellers så, hvis du er ny her på kanalen og har noget interesse i Lego eller brickling i det hele taget, jamen så tag dig lige og overvej at abonnere på kanalen, så du kan følge med i, hvad der sker fremadrettet. Hvor jeg kommer med nogle flere videoer omkring det, hvordan jeg ser det at have sin egen bricklingforretning. Og forhåbentlig kommer der også nogle flere Lego byggevideoer. Men ellers så er det lige tage fat i kameraet der, og så tager jeg med på en tur rundt. Her har vi så HQ, Headquarter, eller måske også mere bare mit skrivebord. Men det ellers har jeg laver alt, hvad der har med Bricklink og også YouTube for den sags skyld, så råder med det. Og som man kan se bagved, jamen så er det Stanleys skuffereoler. Det er dem, jeg bruger til opbevaring og sortering af alle mit Lego i. Og for jer, der har set nogle af mine første videoer, jamen så kan I se der, at det er også dem jeg allerede havde dengang. Og brugte dengang allerede før sommerferien, da jeg startede min bricklingforretning op. For jer, der ikke har set den, jamen så smider jeg lige et link, så I kan se den, hvis I skulle have lyst til det. Men som man kan se her, så alle dem jeg har her, det er dem med 30 skuffer. Og dem har jeg 9 stykker i alt herover. Og som man kan se, så går det til nummer 270. Men det er også for nu, at det var ikke helt nok til det jeg gerne vil, og den størrelse jeg gerne vil have med min forretning. Så har jeg udvidet lidt. Så jeg har også nogle stykker til at stå herover. Og der har jeg i alt 12 skuffereoler til at stå herover, hvor 8 af dem, det er dem med 30 skuffer i, og så har jeg 4 med, det er dem med 9 skuffer i hver. Og så kan man sige, jeg har ikke alverdens plads at gøre med, så jeg har egentlig blevet nødt til at sætte, så den egentlig står i 2 rækker. Men man kan sige, at de er forholdsvis nemmere, og så jeg kan komme til det med kameraet her. Så de er forholdsvis nemme lige at skubbe til siden, så man kan komme til dem inde bagved. Sådan der. Og så prøver jeg selvfølgelig på at udnytte skufferne alt, hvad jeg nu kan komme til. Så alle mine skuffer, hvor det er muligt, afhængig af hvor mange klodser jeg har, jamen så deler jeg dem selvfølgelig op, så der kan være flest mulige i hver skuff, men så er de stadigvæk nemt at finde rundt i. Og der er måske også nogle skuffer her, hvor der, hvis de nu ikke kan deles op, jamen så i mere end 2, jamen så er det sådan, jeg kører med dem. Og selvfølgelig afhængig af, hvor mange klodser der er de forskellige. Og som jeg sagde til i starten, vil jeg prøve at give jer et lille tip omkring opbevaring og sortering af jeres klodser og jeres Lego. Og jeg bruger som sagt de der Stanley skuffereoler. Og jeg har prøvet at kigge efter, da jeg startede op med at prøve at se, om jeg kunne finde de der, kan man sige, opdelere, der sidder normalt imellem dem. Men jeg synes, de har været svært at få fat på, så jeg måtte finde en eller anden løsning på, hvordan kunne jeg dele dem op så i stedet for. Og der fandt jeg så nogle, det de kalder en afdækningsplade. Vi prøver at se her, og finde en her. Den ser egentlig sådan der ud. Den kommer i en størrelse, der hedder 80 x 120 cm, og den er 2 mm tyk. Og det passer lige perfekt ned i skufferen her, når de skal deles op. Og så kan man sige, hvis man nu skulle have fat i de der Stanleys originale opdelere, der hører til de skuffer her, jamen der kan du få, hvis man kan finde dem, så koster de normalt 40 kroner for 10 af de der opdelere, det vil sige 4 kroner per styk af dem. Mens den her afdækningsplade her, sådan jeg lige grovregner ud til, jamen så er sådan en plade, jamen så kan du få omkring 600 af dem her, og den koster 30 kroner. Selvfølgelig skal du selv skære det hele ud og skære det hele til, det tager selvfølgelig tid at gøre det. Men det giver en pris på dem her på 5 øre frem for 4 kroner per styk. Og så kan man sige, hvis man så kigger på, jeg har i alt
510 skuffer. Så hvis man skulle bruge have en eller to i hver af de skuffer der til 4 kroner stykke, så kan det hurtigt løbe op i en del penge. Så. Men det er egentlig sådan, kan man sige, min opbevaring af mit Lego, det ser ud til min Bricklink forretning. Og så selvfølgelig udover at have dem delt op på den der måde der, så har jeg også herovre i nogle af de store skuffer. Så jeg prøver at tage sådan en ud. Så fælder vi lige det her lidt til side, så vi kan se her. Så skal jeg lige have kameraet med ned. Så har jeg nogle af alle de der små ting der. Nu har det alle de her runde 1x1 tiles, kan man sige. Hvor jeg egentlig har alle dem lagt i sådan en stor kasse, og så bare de er delt op i poser her i. Alle de forskellige farver jeg nu har. Og det samme herovre med de kvartrunde 1x1 tiles. De er også delt op i poser efter farve. Og så kan man sige, så kan jeg filmen have, nu ved jeg ikke hvor mange forskellige der er her i, men der er måske 50 forskellige typer i alt. Så det vil sige, at jeg kan have 50 forskellige typer i en skuff, og stadigvæk rimelig nemt finde rundt i dem. Så det igen, det er en måde, hvor jeg bruger for at spare lidt på pladsen, fordi igen, det er måske begrænset, hvor meget plads jeg har at gøre med. Men igen, det var lidt omkring selve opbevaringen af Legoen, hvordan den ser ud for mit vedkommende. Så der er faktisk en ting mere. Udover de kasser der i skufferegioner, så har jeg, hvis vi går hernede og kigger, så har jeg sådan nogle bokse hernede også. Så prøv at tage en af dem ud og kigger på den. Sådan nogle bokse der er delt op med 18 forskellige rum, hvor jeg også har noget i. Og dem har jeg har 18 herover, og så har jeg 7 et andet sted. Dem skal jeg nok lige prøve at vise lige om lidt. Så det vil sige, dem har jeg 25 af gange 18. Den kan jeg ikke lige i hovedet, men der er i hvert fald en del plads også til en opbevaring. Og der er jeg egentlig bare selv bygget sådan et lille reolsystem til, hvor de kan stå i. Og så har vi selvfølgelig herinde i mørke, hvis vi kan finde dem, så har vi nogle af alle de der forskellige ting, vi sådan bruger når vi skal pakke nogle ordre. Der er en saks, der er noget pakketape, der er en hulmaskine. Hvad har vi ellers herinde? Så har vi så er der en klipsmaskine. Så har vi noget almindelig tape herinde. Vi har nogle labels til breve. Vi har de der prioritetsklistermærker, som vi bruger. Og vi har nogle af de der 12 deklarationer, der skal på, når de skal uden for EU-landene. Og så har vi noget printerpatroner. Så det er noget af det, jeg har derinde også. Og hvis vi så prøver at gå herop og kigge, så kan vi se, så sagde jeg som sagt, at jeg havde 7 ekstra af de der bokse. De står heroppe. De kunne ikke være inde i regionen, så de bliver nødt til at komme herop og stå. Og så har jeg nogle kasser her til, hvor jeg har alle mine minifigurer i. Så jeg prøver at tage en af dem ned og kigge. Skal jeg lige have kameraet med ned igen. Sådan der. Hvor jeg har alle mine minifigurer i, som der ligger der og delt op. Og så kan man sige, at den jeg har til at stå heroppe, jamen det er sådan set en af hidden side figurer, der er i den der. Mens den jeg har hernede, jamen det er sådan set fra alle andre sæt. Så. Og hvad har vi så mere? Så har vi hernede, der har vi kasser med alle vejledninger, hvor de er i. Så er kasser dernede. Jeg har ikke solgt nogen af dem endnu, men det kan jo være, det sker på et eller andet tidspunkt. Og så har vi ellers pakkemateriale heroppe. Vi har en stak boblekuverter til at stå der. Vi har nogle kasser til at være der. Vi har noget fyld til at smide i, når vi pakker.
Vi har en hel rulle bobleplast, der står der. Og så har vi nogle flere dem, der lige skal skæres op til min skuffe. Jeg har ikke brug for flere lige nu. Jeg har skåret nok op. Se, der står en masse herinde. Der er skåret op, der er klar til at blive brugt, hvis det er. Så det er sådan set sådan, kan man sige, min Bricklink forretning, den ser ud. Og så jeg har lige en sidste ting. Jeg har selvfølgelig lige, det er så ikke så meget med Bricklink forretningen at gøre. Og så har vi har lige et sæt eller to, der står deroppe, der venter på at blive samlet. Som der forhåbentlig skal laves en eller anden speedbuild video af på et eller andet tidspunkt. Når jeg får tid til det. Så. Men det er sådan, min forretning der ser ud. Nu fik I lige et indblik i, hvordan min Bricklink forretning ser ud, og hvordan der jeg gør tingene herhjemme, og hvad det er for nogle ting, jeg bruger i forbindelse med min forretning. Hvis I synes, det var spændende at følge med i, så giv den da lige et like, og ellers så husk at abonnere, så I kan følge med i nogle af de næste videoer, der kommer. Har I nogle spørgsmål, kommentarer til et eller andet, så smid dem lige ned i kommentarfeltet, ellers så ses vi bare i den næste video.